hvem vi skal vide alt. Det ved jeg ikke. Yes, det er okay! William Kring gik ud til os sammen. Ryk! Han går ud. Han går ud. Optaget af gips. Hvad er det? Smidt? Det var en god idé. Til kampfordelingen, ja. Så skulle kampfordelingen ville holde det. Ja, det her er meget bedre. Jeg er nødt til at sige, der er ostemad igen. Hey, vi lukker det! Kom så med jer! Det står godt. Ja, det er godt spændt. Og så ned i... Ej, der er ikke offside. Ja, der er ikke offside. Han kommer derfra.
Alene! Lille ryg! Ikke lave noget, bare løb med ham. Ej, tag nu turen, William, mand! Ryk, Mads! Ryk, Mads! Skidt, det er godt kommet tilbage. Forstyr på midtbanen! Forstyr på midtbanen! Nej, han skyder forbi! Han skyder forbi! Ja!
Bakke, I vis dig nu! Kom Bakke! Første gang! Var du god, drenge? Drenge i med, drenge i med! Kom I med? Ja! Ja! Nej! Mads, kom med! Hey, hey, hey! Altså, det er kraftigt, at jeg er 94 nu. Hold nu kæft, mand.